står her foran Majahallen i dag, og det gør vi, fordi at kampen mod Vendsyssel, det er foreningsdag, og derfor spiller vi i de her foreningstrøjer. Ja, vi er ude for at aflevere nogle billetter til kampen på søndag mod Vendsyssel, hvor at hvor jeg blandt andet skal spille i en trøje, hvor der står års bagpå. Vi er ude og sige tak til barndomsklubberne på der, hvor os lokale spillere vi kommer fra. Fedt at se så mange unge spillere stadigvæk i Nørrejær. Jeg har selv spillet der, da jeg var på jeres alder også. Jeg har taget nogle billetter med til jer til en fodboldkamp mod Vendsyssel. Så hvis jeg har lyst til at se dem, så kan I få billetter. Vi skal selvfølgelig bare tage venner og familie med, så vi kan få så mange som muligt på stadion og få et tag med hjem, og så giver jeg årstrøjen herud til klubben. Og hvis I kommer ud og se kampen med, så kommer jeg sådan til at spille i den her trøje, hvor der står Maja på. Jeg skal selvfølgelig spille i en trøje, hvor der står Nørrejær på ryggen. Det har betydet utrolig meget for mig i min opvækst, at jeg kunne gøre min græsgang i Nørrejær, hvor min far han har spillet også det meste af hans karriere. Årets betyder rigtig meget for mig. Det har jeg begyndt at spille fodbold, da jeg var helt lille. Det har jeg brugt stor del af mit barndomsliv ude. Jamen, Maja, det betyder rigtig meget for mig. Jeg er født og opvokset her i byen, og har også selv spillet fodbold, da jeg var lille. Det er oppe på de små baner, der er her bagved.